plus je ben thief. Wat? En dit? Heb ik snel gehoord ik wil jullie dan? Tak. Voor. En dus ook dat. Jezus geluk. Zijn dat zijn een levenblok weer weg? Dus Fianna is niet een joorblok, ja. Dus ja. Hij is er steen de echo. Dit daar. Die lossen dit daar. Hij gaat zo mij. Ja, voor een ventelingskerno. Ja, ze zeggen dat in dat wil. Ja. Helt seriøst, må jeg godt lige lave en farm her med jord, eller sådan en vandmelonfarm hernede, i stedet for at lave den her op? Jo, det er bare med, men ikke oven på det jord, jeg har lavet, så bare lige flytte den lidt ved siden af, eller sådan noget. Kan vi ikke lave den her, eller sådan noget? Nu prøver jeg lige at finde. Her, herinde ved de andre farm. Ups, det kan jeg så ikke lige få fat i der. Jeg kommer til undsætningen. Se, nu er du på det, Kristoffer. Nej, jeg gjorde det. Jo, du gjorde. Det er første gang. Og det bliver ikke sidste. Det er faktisk ud, den her lidt sådan hernede. Lad være med TP's og mig. TP's og Benjamin. Nej, jeg var ved at falde ned i et hul, jeg skulle skynde mig. Jo, men jeg er typisk kendt med vandmeloner, så lad være. Bare tænk for mig, jeg laver aldrig noget vigtigt. Nå, jamen, jeg kan ikke huske de der bogstaver nogle gange i dit navn. F-A-R. Det kan jeg godt huske. 9-8-4. Remember. Hvad laver du, Benjamin? Hvad ligner det? Du bygger. Han bygger en mobspawner. Åh, han bygger. Han bygger. Jeg er seriøst, nu skal vi altså få det der til, at jeg kan gå ind i det der lort. Wuuuuh! Det er fordi, vi laver en YouTube-video. Det der laver vi bare brænde, okay? Det der skal vi ikke gøre noget ved. Så vi får vise dig igen. Den brænder den forkerte vej. Nej, det er ligegyldigt. Den brænder også træet bagefter. Hey, hvem den fjerner den træblok? Den har brændt den ikke. Det synes jeg ikke er fint brændt. Prøv at sætte den nye ind. Prøv lige at give mig 3 stykker planker, så tror jeg godt, jeg ved, hvordan vi skulle kunne tænde den. Jo, men det skal også være, som vi kan have cobblestone lave, man skal kunne nå op. Og ja, jeg ved den godt, hvad ringer. Du mener. Magnus, Jakob, nej. Er han ikke med i samtalen? Ikke mere. Hvorfor smed du ham ud? Fordi vi laver YouTube. Hvor mange videoer har du overhovedet uploadet på din kanal? Jeg har ikke uploadet nogen jo. Det er det, jeg tager så 4 GB hver gang jeg loader en video. Så det tager så ret lang tid at uploade en video. Okay. Så jeg uploader en dag, hvor vi ikke spiller. Så uploader jeg. Det bliver lidt svært, Emil. Hvorfor? Hvornår spiller vi ikke? Det ved jeg ikke. Den der lyd, du lige lavede, det lyder ligesom sådan en indermand, der teleporterer sig. Når du gør, så man ikke kan falde ud over. Ja. Det er professionalitet. Er det ikke også rigtigt? Jo. Skal jeg lave noget glas? Er det min, der skulle være vinduer her? Ja. Ikke på baghovedet, de sidste 3 væk, men foran skal der vinduer. Der er vi der stadig. Her der er lige ved at bygge nu. Jeg har ikke kommet sådan nogle ting. Jeg bruger lige det trækul, hvis jeg må. Ja, det prøver jeg. Jeg kan bare lave nyt noget bagefter. Du skal ikke kun sætte vinduer i forsiden af huset. Jeg er ikke færdig med bagsiden og siderne. Ja. Skal det være tyndt eller tyk glas? Tyndt. Okay, så skal vi kræve 6 glas. Ja, så kan du lave dem om til 16, så. Ja.
Men I skal passe på, hvordan I sætter dem, så der ikke er nogen, der går til spil. Jo, men er det ikke noget med nye update? Det kan man gøre det med en hakke, så får man det igen. Hvem går der hen med mig hele dagen? Åh nej. Nu håber jeg ikke, du har tvivl. Nå, bare glem det. Det er fordi... Ja, bare glem det. Skal du? Prøv lige. 2 sekunder. Jeg har lige om 2 sekunder igen. Det fede er ved at sætte med headset, det er, at man får aldrig ekko på sig selv. Det gør det som med mig. Ja, jeg har ekko på mig selv. Det kan ikke passe. Sådan der, jeg lavede 16 gas. Og jeg har 1 til kuls over. Hvem lavede fløj, Daniel? Okay, hvem var det? Ja, det spørger jeg. Hvem var det? Sådan der, Alva. Eller... Skal det ikke være 2 her, 1 der? 1 her. De er 2 her. Du skal med, ja. Udregner lige selv. Men det er jo i midten, hvis det er det. Aha. Skal der ikke dækse noget for her? Jeg synes, det er lidt dumt, at det er så stort. Jo, jeg er jo ikke færdig endnu, mister. Ja. Skal jeg sætte det her i siden her? Eller lige her i de huller? Hvor lille er det, hvem det er? Okay, skal jeg sætte det her i bagsen her? Christoffer, skal jeg sætte det i hullerne, eller skal jeg ikke sætte det i hullerne? Du skal sætte det i hullerne. Han er syg lige nu, så han bliver nødt til at være i sin seng. Helt seriøst, hvem det er. Lad være. Vi er ved at optage YouTube. Hvorfor fanden er der ild, mor? Det virker altså ikke, det er et trætrik, det er. Det virker ikke. Jeg er nødt til at sætte din tænd højere op. Christoffer, jeg bruger lige noget træet her. Jeg sætter en tænd højere op igen. Gå lige ud. Ja, 2 sekunder. Jeg tror også lige, jeg gør noget andet her. Sådan der. Jeg har så også set Svejtus video, så også et stykke tid med at tænde den her. Jeg er her igen. Ja. Jeg vil børnesikre Skyblocken. Gør der på tid, du gør det. Ja. Grunden til, at jeg ikke er så god til Minecraft. Undskyld, lyden falder ud. Ja, du ramte lige med headset, eller hvad kan man sige? Mig? Ja, eller ja, hvem du er. Daniel, du faldt fuldstændig ude på lyden. Mig? Ja. Ja. Okay. Daniel, kom ned derfra, jeg har børnesikret det. Umbart ikke godt nok. Det er ikke bare godt lige at lave parkour på de fleste ting. Hvem lader 7 vandmeloner? Ikke mig, ikke en kisten. Okay. Læg det i kisten. Ja, okay. Du fik en app. Oh, fuck. Og lån mig et stykke på yellow. Så tror virkelig, det felt der det er stort nok til, at der kan spawne dyr på det. Nej, jeg vil bare gerne have en stor græsplet. I tilfælde, der skal ske et eller andet. Jo, så kan vi så godt lave om til farm her. Nej, jeg har nemlig tænkt mig at udvide det. Ja,
Hvor meget jord har vi lige? Ikke for meget. Jeg begynder at trække cobblestone, så begynder jeg at udvide det, så laver jeg det om. Okay? Der er to, der hakker det i forvejen. Kan jeg få 60 stykker cobblestone eller anden? Er der en, jeg må få en jernhakke, ja? Eller ikke en jernhakke. En træhakke. Lav en selv. Nej, altså en stenhakke. Jeg har ikke noget cobblestone. Lav en selv. Jeg har ikke noget cobblestone. Jeg har fået bone heal. Vil du give mig noget? Det ligger i kisten. Lige ved siden af tre pil. Hvornår er træet begyndt at sætte sig sådan her? Det er mig, der har gjort det. Er det? Ja. Nej. Jeg vil hen til den der survival. Giv mig lige 60 stykker cobblestone. Survival. Nej, det er nu værd med det. Christoffer. Du forvirrer mig. Wow. Det er det, hvor. Ved du, hvor meget cobblestone han havde? Han havde nok omkring 3 eller sådan noget. Jeg tænkte, tak, Christoffer. Det ligger lige bagved dig, herovre. Det ligger lige her ved min. Bygger han tingene igen? Det er nok fordi, det var en fire relay, tror du ikke? Jo. Fik han sine ting? Det er fordi, jeg faldt ned i lavaen eller sådan noget, er det ikke? Og så mistede du de ting dernede. Nej, jeg faldt ned for et sted, der var for højt op. Det var de stykker, de ramte jorden. Kan det godt, det? Det ved jeg ikke, men nu kan det.